Hej, velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan jeg steger en bøf, eller mere griller en bøf. Det, vi har med at gøre her, det er en entrecote. Entrecote, den sidder op ved nakken, for enden af filéen, og det er det, man skærer ribeye bøffer af. Det er så det, du har her, det er selve øjet i, der karakteriserer den. Det her, det er lidt lysere i kødet, for det er dansk fritgående kødkvæg. Det er 13-24 måneder, og det kommer som fra sådan en dyr Angus Herreford limousinekvæg. Toppen af poppen, øverste hylde. Det kan være forskellige racer, bare de har form, farve, fedme, alder og racen selvfølgelig i vinkel. Det er det, vi sætter her i kødbenen. Det, jeg vil anbefale, det er minimum en tommelfingers penge. Gerne to fingre, synes jeg. Vi tager den sådan her. Skærer vi en god lund til den. Kan I se her? Super, super flot og lækker. Det vi så også skal, der skal der noget salt på, inden den skal over og grilles. Saltningen skal enten ske, for smagens skyld kan man sige, 45 minutter før. Det kan man gøre ved stegene, så du får saltet trukket ned i stegen, hævet op igen, så den trækker ligesom væsken ud, og så trækker den saltet væske ned igen. Men det har vi ikke tid til med en bøf, og det har vi heller ikke lyst til. Så det vi tager, det er 45 sekunder. Det er det, den helt teknisk. Vi salter lidt her, på den ene side, og på den anden side. Nu er der gået 45 sekunder, og det jeg har gjort med grillen her, det er, at jeg har fyldt godt op med rigtig skoldhed kul, og trukket dem helt op under resten, så vi har en helt, helt varm, lækker overflade her. Det vi skal prøve at ramme, det er cirka en 2 minutters tid på hver side. Lægger på den ene side, den anden side, og så sådan, så den bliver lavet tern, den ene side og den anden side igen. Drejet. Det viser jeg lige her. Det er da vigtigt med alt kød, når man griller. Jeg ved, om det er, om du griller på panden, på grill, eller om du laver mad i ovnen, eller hvad du gør. Så er det hviletid. Hviletid er simpelthen så vigtigt. Selv når det er bøffer. I det her tilfælde, normalt laver du måske mere end én bøf. Der kunne være en gæst. Tag bøfferne alle sammen. Læg dem op på rad og række. Ligesom væltede dominobrikker. Lad dem fordele varmen 10 minutter i kvarter. Det er rigtig fint, altså, når vi er oppe i en god størrelse bøf her. Det er altså noget, der dur. Efterfølgende. Hvis de ligger op ad hinanden, og det er noget af sprøde stegeskorper gået i dag, så giver man lige 30 sekunder på hver side igen, så sidder det lige i skabet. Men lige nu, der vil den her bøf her være godt grå ude i yderkanten, og i midten vil den være lidt for rå stadig. Så jeg kunne finde på at sætte det i den her grill, har et varmeskab nedunder, der vil jeg nok sætte den ned i 10 minutter i kvarters tid, og så lige give en sekund på hver side, 30 sekunder. Alternativt, så kan man faktisk lægge den over på skærebrættet herovre, og så bare lade den hvile der, hvis det ikke er for koldt udenfor. Så er bøffen ved at være klar, der er gået 10 minutter hernede fra varmeskabet. Så får den lige de sidste 30 sekunder på hver side her. Lige for at peppe den op en gang til, så er det helt crispy udenpå. Nå, lad os nu se, hvor lækker den er blevet. Helt lækker roser indeni. Det er så flot skåret det her. Så flot stik.